Alexander Jensen, seneste kamp mod Esbjerg, 2 point fra din side. Det var jo en rigtig god anden kamp for dig. Kan du sætte lidt ord på? Ja, det kan jeg godt. På trods af et nederlag, skal man synes jeg, vi kan være tilfredse med det spil, vi leverer derovre. Vi hænger lidt i bremsen i starten, med over det, så synes jeg, vi spiller faktisk en rigtig god kamp. Og så vil jeg takke mine gadekammerater for at lave 2 point. Det ligger lidt på deres. Den ene, det var en god pasning af TC, og den anden, det var, ja, TC, så vi har brugt lige slottet, så det, jeg takker dem for de point. Man kan sige, du siger selv, at det er jo ikke, fordi der er kommet så mange point på holdets konto, men spillet har vel egentlig været til lidt mere? Det synes jeg helt bestemt. Altså jeg synes, hjemme mod Gentofte var vi bedre, end de var, og jeg synes, vi havde det meste af spillet. Og det samme over i Esbjerg, vi mangler at lave nogle flere mål, og det kan man ikke komme udenom, for i Esbjerg, der vi lukker 3 mål ind der, og det står i 2-2 lige til sidst, og mod Gentofte laver vi jo kun et enkelt af det der. Og der står jo også 2 i den til lige til sidst, så vi sørger jo egentlig for ikke at lukke særlig mange mål ind, men vi skal producere lidt mere fremad. Ja, og hvordan gør I så det? Er noget specielt, I har snakket om, at I skal være lidt mere skarpe ind foran mål eller flere skud? Fordi skudene har I haft mange af. Ja, vi har haft rigtig mange skud. Måske er skudene også løbet lidt deropad, uden det egentlig har været farlige skud. Så måske de chancer, vi har, der er rigtig store, de skal omsættes. Og så kan man så sige, at nogle af de skud, vi sender på mål, de skal være lidt mere farlige. Og måske lidt mere trafik, som gør dem farlige, så kan det være, at vi er heldige at få et eller to mål til. Det er i hvert fald måske noget af opskriften til i morgen. I møder Rødovre i morgen, og I har mødt dem et par gange i løbet af preseason her. Hvordan skal I gribe den kamp an? Nu har vi så godt kendskab til Rødovre, for nu har vi spillet mod dem et par gange, så jeg tror, det bliver en tæt kamp. Det plejer det som regel at blive med Rødovre. Det er derby, så jeg tror, det er sådan en af de kampe, hvor det er de små marginaler, der afgør det. Så hvis vi spiller godt i overtal og undertal, så tror jeg faktisk, det kan blive udsatsgivende. Jamen, det er det jo så, vi satser på, at pointene kommer på kontoen i morgen. Det gør vi. Tusind tak for tiden. Tak.